6. gang er lykkens gang. Og by the way, check lige production value. Fandt lige en gammel mikrofon frem, så må det ikke, at lyden er crisp. Og hvis ikke den er crisp, så må du leve med det. Fuck. Vi skal i gang med næste projekt. Det næste projekt er et for loop endnu en gang. Den her gang på at lave en enarmet 20-knæk, så det mindste er en lille smule hyggeligt at sidde og spille lovligt i timerne. Ligesom de andre gange, så starter vi med vores designlag først, og jeg tænker, at vi er lidt crazy denne her gang, og så vælger vi et tema, og glow in the dark virker måske sådan rimelig gameragtigt, så det er det, vi gør. Hvis jeg tænker over, hvordan en enarmet 20-knæk skal se ud, så skal jeg bruge 5 billeder. De billeder skal ligesom være de symboler, vi placerer. Så skal jeg have et sted, hvor jeg kan skrive den mængde penge, jeg har spillet for. Og så skal jeg have et område, hvor jeg kan vise noget information. Igen, feedback til brugeren er vigtigt. Og så skal jeg have en knap, der starter det hele. Så vi kan jo starte med knappen. Så jeg tager en button ud. Den button omdøber jeg lige til button spin. Og på knappen skriver jeg lige spin. Så ved vi, at det er sgu nok der, man starter spillet. Så skal jeg bruge et område heroppe i toppen. Det kan være, at jeg lige gør det så tykt her. Det kan være, at jeg lige spicer det lidt op og giver det en border på. Det kan være, at jeg spicer det endnu mere op, og så lige giver det en border radius også. Okay, det ser rimelig dank ud det der. Så tager jeg det her text area og omdøber det til text saldo. Nu skal jeg så have et andet område, hvor jeg lige kan vise nogle ting, og så duplikerer jeg, så vi beholder den samme form. Jeg gør det lidt større her, og så sætter jeg teksten i midten under text alignment. Og jeg tænker, det her område kalder vi text feedback. Som altid er det område, hvor vi viser et eller andet. Vi behøver ikke skrive noget på nuværende tidspunkt. Så skal vi have 5 billeder. Så jeg trykker image, trækker det her ud til højre, og jeg tænker, der skal være plads til alle billederne, så vi siger 55. Og så må vi se, om det fungerer. Vi giver den lige 2 borders på her, og vi giver den et tilfældigt symbol. Vi starter med spørgsmålstegn, for vi ved ikke, hvad vi har trykket endnu. Og vi kan egentlig bare beholde image 1. Jeg skal bruge 4 af de her billeder yderligere, så vi siger 1, 2, 3, 4. Det her er det image 5. Det her er det image 4, image 3 og image 2. Og jeg giver dem lige lidt mellemrum imellem sig, og så retter jeg lige den her til. Ej, sikkert flot layout. Det må jeg skulle give mig selv. Så nu har vi de områder, hvor vi skal vise vores symboler, et sted, hvor vi skal skrive feedback, et sted, hvor vi skal skrive vores saldo, og et sted, hvor vi starter vores program. Hvad er det første, vi skal bruge? Vi skal jo bruge vores saldo, så vi skal bruge en variabel, som jeg kalder saldo. Jeg tænker, vi starter med at spille for 100 bobs, så laver jeg en ny variabel. Den variabel kalder jeg spin-pris. Det er den pris, det kommer til at koste at spinde min lille maskine her, og den sætter jeg til at være 5. Må ikke, det er fornuftigt nok. Nu skal jeg så bruge en liste af de symboler, lidt ligesom vores sten, saks, papirmaskine. Nu skal jeg have symbolerne liggende i en liste, så jeg tilfældigt kan trække dem, når jeg engang trykker på spin-knappen. Så jeg går herned i bunden, finder min liste, trækker ind til højre her, går jeg lige gør den lidt større, og jeg har allerede snydt lidt hjemmefra. Jeg gør den 5 lang, fordi jeg har 5 symboler. Jeg har det her symbol, jeg har det her symbol, jeg har bold, og så har jeg secret user, og så den sidste jeg har her er diamant. Det tænker jeg er nice nok. Hvis du vil finde dine egne ikoner, så kan man trykke på design, tryk på image, tryk på images, gå ind i ikoner, og så finde det specifikke billede, man gerne vil have. Lad os nu sige circle måske. Circle. Så kan vi se, der er en circle der, så kan jeg bruge den, jeg kan bruge den. Den adresse her, den smider jeg ind i min liste. Og det her, det er jo en liste af symboler, så jeg kalder min liste symboler. Bum. Det allerførste, jeg lige gør, hvis jeg kunne se koden ordentligt her, det kan være, at jeg bare trækker noget ud, og så fikser det sig selv. Sådan der. Det første, jeg gør, det er at lave en funktion. Og den funktion skal opdatere min saldo. Så det, den skal gøre, det er, at den skal sætte noget tekst. Hvad for noget tekst skal den sætte? Den skal jo selvfølgelig sætte min tekst saldo. Hvad skal den sætte et saldo til? Den skal sætte til saldo, mellemrum. Det er den første tekst, der kommer til at stå. Så skal jeg tilføje 2 ydre elementer. Så jeg trykker mellemrum plus mellemrum. Så skal jeg give min saldo, som jeg har skrevet med stort L, eller stort S. Og så siger jeg mellemrum plus mellemrum. Og den sidste ting, det er i gåseøjne, fordi den er noget tekst, mellemrum, kroner.
Så når jeg kalder den her funktion, jeg kalder opdater saldo. Når jeg kalder den her funktion, så opdaterer den teksten herop, så hvis jeg ændrer et eller andet ved min saldo, så vil den også automatisk bare ændre det heroppe. Og det kan vi jo lige starte med at tjekke ved at smide en funktion ind. Tag opdater saldo, og så placerer den dernede. Og hvis vi trykker på start, så kan vi se, der står opdater saldo heroppe. Fedt. Nu skal vi så have den til at vælge nogle... vi skal have den til at spænde simpelthen. Så vi går ind under UI controls, og så henter vi simpelthen den her on event. Og den her on event, den skal jo reagere, når jeg trykker på knappen, så jeg skal referere til det, den hedder, button spin. Når jeg trykker på button spin, så det første, der skal ske, det er, at jeg skal lige tjekke, så jeg bruger lige hurtigt en forgrening her. Og hvad skal jeg tjekke? Jeg skal tjekke, at min saldo er større end min spinpris, fordi hvis ikke jeg har flere penge tilbage, så må jeg selvfølgelig ikke spinde. Så kan du stille dig selv spørgsmål, hvorfor skal min saldo være mindre end min pris? Det er jo fordi, jeg har tænkt mig at stoppe hele programmet, hvis min saldo kommer under min pris. Så hvis det her opstår, hvor min saldo er mindre, så vil jeg have den til at hoppe ud af det her event, så den ikke laver alle de der beregninger, der skal til at lave hernede. Så jeg siger, at vi skal sætte noget tekst. Så sæt tekst, og vi skal på tekstområdet feedback skrive, din saldo er for lav, surrøv. Bum. Og så skal vi bruge den her return 0. Return 0 siger hop ud af hvad end du er inde i. Så den vil læse, at saldoen lige pludselig er under spil, skrive din saldo er for lav, og så hop ud af hele den her boy, så vi ikke laver nogen beregninger. Det er første step. Næste step, det er, at vi skal trække vores spinpris for vores saldo. Så jeg skal sige, saldo er lige med saldo minus spinpris. Så når vi trykker på knappen, så tjekker vi, om prisen er mindre, hvis saldoen er mindre end prisen. Hvis jeg har god nok saldo til at spille, så trækker jeg spinprisen for min saldo. Og nu skal jeg også til at trække de der symboler. Så måden jeg skal gøre det her på, det er, at jeg skal lave en tom liste. Så jeg tager en liste ud, dem her med gåseøjne er fint nok, for jeg skal bruge 5. Men der skal ikke stå noget inde i dem, for jeg har tænkt mig at fylde dem op om lidt. Sagde hun også i går. Så den her kan jeg jo kalde trukne symboler. Hvorfor kalder jeg den trukne symboler? Det gør jeg jo, fordi det er de her symboler, jeg kommer til at trække. Så hvis den tilfældigvis trækker et diamant her, så bliver der smidt diamant ind på den her plads. Hvis der bliver trukket en secret user her, så bliver det smidt ind på den her plads, og så videre, og så videre, og så videre. Jeg skal jo på en eller anden måde smide et symbol ind ad gangen. Prøv at forestille dig, at jeg ligesom loader symbolet ind i listen, og så udskriver jeg listen op på mine images her. Hvordan kan jeg så gøre det? Jo, det er sjovt, du spørger. Vi kan bruge en for loop. Og lidt ligesom i tidligere videos, så er det her, den første variabel i, det er min tæller. Det her, det er hvor langt den tæller til. Og den her fortæller mig simpelthen, at når jeg er færdig med første operation, så skal jeg iterere, sætte i'et til 1, og så fortsætte en gang til, indtil den her betingelse ikke længere er rigtig. Hvad skal den her betingelse være? Jo, den skal jo selvfølgelig køre, så længe jeg er inde for den her skala. Og når jeg tæller, så står der i lige med 0. Det vil sige, at jeg refererer til 0. plads i min liste, hvilket er den her plads. Så når den kører næste gang, så uploader den hertil, og så hertil, og så hertil, og så hertil. Så det jeg skal gøre, det er, at jeg skal lave en ny variabel. Den variabel, den hedder index, fordi den fortæller mig, hvilken specifik plads jeg er nået til. Og hvad skal den indeks være? Det skal være et tilfældigt tal mellem 0 og hvor lang den her liste er minus 1. Fordi hvis jeg skal have fat i den sidste plads, så hedder den 4, men listens længde er 5. Så jeg bliver nødt til at sige listens længde minus 1. Så jeg går herind i variabler, så tager jeg den, der hedder string length. Det gør jeg ikke. Jeg går ind i math, jeg tager et minus først. Så går jeg ind i variabler, og så tager jeg den, der hedder string length. Hvad er det for en strengs længde, jeg er bekymret om? Jo, det er min symbolers listes minus 1, fordi den her, den er 5 lang,
men den sidste plads er nummer 4, så jeg siger 5 minus 1, det er 4, så et tilfældigt tal mellem 0 og 4. Nu skal jeg så tage en tilfældig en af de her symboler og smide over i den her liste hernede. Så mit tilfældige nummer er for at vælge et symbol herop, og så skal jeg simpelthen smide det ind i den her liste. Så jeg skal hente den her assign variable, og så skal jeg på venstre side referere til min liste, og den liste er jo selvfølgelig mine trukne symboler. Min tæller-variabel, som er min variabel i, den tæller jo fra 0 til 4 på nuværende tidspunkt. Den skal jo tælle op til, så lang listen er minus 1. Igen, vi starter i 0, fordi det er første plads, så siger vi 1, 2, 3, 4. Så vi kan sige, så længe, endnu en gang skal jeg lige ind i math, minus string length. Og hvad er det for en strength? Det er jo trukne symboler, og den skal være trukne symbolers længde minus 1. Så altså, den er 1, 2, 3, 4, 5. Minus 1, det er 4, så længe... behøver jeg så overhovedet det der minus der? Det behøver jeg faktisk ikke. Vi smider den der ud, og så smider vi den der ind i stedet for. Og så siger vi, det er selvfølgelig trukne symboler. Bum. Det, der skal stå hernede, er i. Fordi det er i, der tæller, og det er den her, jeg gerne vil ændre pladsen i. Så første gang er der, i når i er 1, så er det der, og så videre. Så jeg henter min liste her. Nu skal jeg referere til mine symboler, og jeg skal selvfølgelig stadig referere til indekset. Fordi nu er det ikke længere tælleren, men det er det her tilfældige tal, der vælger et tilfældigt symbol og smider det ind i trukne symboler, og så bliver symbolets plads itereret med min variabel i. Og når den er færdig, altså når den er under 5, altså plads nummer 4, så skal den hoppe ud, og så skal den vise mit resultat. Hvordan skal jeg vise mit resultat? Jo, jeg tænker, jeg skal bruge en funktion, og den kan jeg jo kalde vis symboler. Og dens input skal jo være trukne symboler. Det er den liste, jeg gerne vil have op i mine billeder. Så nu skal jeg lave mig en ny funktion. Den går jeg lige herop og laver. Og den funktion har jeg jo kaldt vis symboler, så det er det, jeg kalder den her. Det input, den skal have, er trukne symboler, så det er det, jeg bruger der. Og hvad er det, den skal opdatere? Den skal opdatere mine billeder herude, så det er noget med mit UI at gøre. Så jeg går ind i UI Controls. Så finder jeg set URL, eller set image URL, så refererer jeg til det første billede, og så refererer jeg simpelthen til den liste her, som jeg lige har lavet, trukne symboler, og den skal jeg altså bruge 5 gange, så 1, 2, 3, 4. Det her det er jo så henholdsvis image 1, det her det er henholdsvis image 2, og det her det er image 4, og det her det er 5. Og hvis jeg sagde det forkert, så fucking spørg nogen, der bekymrer sig, for det gør jeg ikke. Den skal jo så ændre det til min liste, og min liste bliver fyldt ud 0, 1, 2, 3, 4, så vi siger 0, 1, 2, 3, 4. Så har vi opdateret symbolerne, og så for lige at tjekke, om det her text feedback fungerer, så laver vi lige en set tekst, og den tekst vi sætter er simpelthen min feedback, og det jeg sætter den til er tryk på spin for at trække symboler. Bum. Nu håber jeg så, at det virker, så vi trykker på run, og vi kan se min saldo er opdateret. Når jeg trykker på spin, så kan vi se, at jeg får 5 tilfældige symboler, og jeg får at vide, at jeg kan trykke spin for at trække symbolerne. Vi prøver lige at se, om den kan køre et par gange. Og nu virker første del af vores projekt. Yes, det tog kun 2,5 timer. Så nu videre til næste del. Ser frem til part 2. Jeg håber, du også gør.